communications systems array active. All motherfucking systems online. Neptune 1 rocket online. Et stort skib. Det her bloodbind tager lang tid at gro. Ja, de tager 2 dage at gro. Så kan du se, hvorfor jeg sagde, at du ikke skulle åbne den. At du skulle hverken røre dem eller noget som helst. Hvor dyre de er blevet ledt sig. Nej. Fedt, mand. Nu er vi 100% USA's lille poppy. Nu kan USA komme og være her med deres våben og det hele. Og det vil altså sige, at nu bliver Rusland endnu mere sur, fordi nu kommer USA tættere på deres. Problemet er, at de må ikke tillade sig atomvåben med. Det er der blevet sagt nej til. Og to, når Rusland så snart.
CDA data. Huh?
CDA data. Synthesizing ion power blueprints for Malian data. Synthesizing ion power blueprints for Malian data. Blueprints stored to data bank. Integrating new PDA data. Primary alien facility location updated. Volcanic area connected to this cave system at depth 1.5.